Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til Medea. Mit navn er Bettina, og jeg er en del af teamet, som vi har her på Blomsterøen. Jeg har fået æren af at køre en lille smule uden for Funchal for at vise jer en af de skjulte perler, som vi har her på øen. Den lille by, jeg er kommet til på sydkysten, men længere mod vest, den hedder Jardim do Mar. Jardim do Mar betyder faktisk haven direkte ned til havet, og det er altså netop det, som byen her er. Hernede ad bakken, der har vi nemlig Atlanterhavet, som vi skal ned og kigge på lige om et øjeblik. Jardim do Mar er meget lokalt, og det er også det, som medrianerne bruger enten som feriested eller til forlængede weekender. Herude, som I kan se, der er god sol på, og der er næsten garanti for solen, når man kommer herud til Jardim do Mar. Sunshine.